Du skal hente appen ned, der hedder LiveZoom. Og den her app, den hjælper dig med at holde styr på, hvor mange kalorier du spiser. Så hver gang du har haft et måltid, skal du registrere det. For eksempel går du ind under morgenmad, og så trykker du tilføj mad, og så kan du søge efter det mad, du har spist. Så trykker du søg, og så trykker du rå æg, og så tilføjer du for eksempel, så har du tilføjet det. Yes. Du kan også scanne stregkoden, så finder du din vare, og så scanner du stregkoden på varen. Når du henter appen ned, så skal du indstille den, og du skal vælge den, der hedder, at du gerne vil tabe dig. Når du har indstillet det hele, skal du efterfølgende gå ind under mig, indstillinger, under personlige oplysninger, og så skal du trykke den, der hedder kalorier per dag, og så skal du lave den om til det antal kalorier, jeg har sagt, du skal indtage. Så skal du gå tilbage, og så skal du gå ned under dagbogindstillinger, og helt nederst, så står der ekskluder motionskalorier, og den skal du markere. For ellers, så begynder den bare at trække alt det, du forbrænder fra det kalorier, der er tilbage, og så kan du bare spise non-stop, og bevæge dig og spise non-stop. Det går ikke. Nedenunder er der vandindstillinger. Hvis vandindstillingerne ikke er der, så kan du gå ind under mig igen, indstillinger, og så vandindstillinger, og lave det om. Yes. I den her app kan du også tilføje din motion. Så du trykker på motion, så trykker du mere motion. Hvis du har været nede i fitnesscenteret og træne, så taster du styrketræning med maskiner. Var det let, eller var det hårdt? Hvis det var hårdt, så trykker du på hårdt, og så siger du, jamen jeg har trænet i 60 minutter. Og så trykker du tilføj i dagbog. Og sådan kan du også gøre med løb og cardio. Du kan i din app også give tilladelse til, at den overfører din gang. Så følger den bare op, hvis du har sundhed. I iPhone, så kører den efter iPhone, eller så er det Samsungs Health app. Håber det gav mening.